Jeg var der. 8. marts 1971, Madison Square Garden. Muhammad Ali mod Joe Frazier. Altså den intensitet, den spænding, den atmosfære, der var op til den kamp. Jeg har ikke mødt den siden, før i dag. Og pressen er her. De er her helt, vi er her. Vi er her fra Gotland til Himalaya. Vi er her fra Shetlandsøerne til Orkneyøerne, Hebriderne. Alle er interesseret i, hvad der kommer til at ske inden for den næste halve time. Det handler om Jabby. Og der har vi på min højre side Lakse. Woo! Skal vi kalde ham udfordreren? Ja, det kan vi godt kalde det. Ja. Og så har vi favoritten, René Andersen. Nielsen? Hvorfor har jeg fået, at du hedder Andersen? Det viser bare, hvor meget verdenspressen er interesseret i den her kamp, René. Jabby, hvad siger det dig? Ingenting. Så der har vi favoritten. For du er vant til i hvert fald at stå i ringen over for modstander. Jeg er vant til at bokse, ja. Så har jeg lidt af det kampteknik og så videre og undvigelser. Forhåbentlig. Det gode er jo, jeg har jo trænet i går hele dagen hernede på idrætsmødet for ligesom at, med en masse børn. Så jeg er blevet rigtig god til at få lavet nogle lange stød. Så jeg tror, at det bliver min taktik. Så kommer jeg ikke for tæt på de hænder, hvis der nu skulle ske et eller andet. Fra Madison Square Garden til Vesterfjordpark. Dette er århundredets kamp, mine damer og herrer, piger og drenge, brave venner. Vi er klar lige om lidt. Mine damer og herrer, som alle store begivenheder, så er vi lidt forsinket hårdere, men nu er vi klar, og let's get ready to rumble! Den med stor interesse, spænding, i mødesete kamp i Jabby. Og lad mig nu præsentere de to kæmper, og vi har været nødt til fysisk at stå og holde dem fra hinanden i de seneste minutter, for de er så tændte. De kan ikke vente på at komme i kødet på hinanden. Så derfor, tillad mig at præsentere det unge navn, det fremadstormende talent på scenen. Det er i det sorte hjørne, Lakserytteren, na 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 na. Ja, han arbejder lidt på indgangen. Og så har vi så den rutinerede mand med en fortid i boksesporten, og alle er jo i øjeblikket yderst bekymrede for, hvorvidt at René Nielsen udelukkende vil benytte sig af sin Jabby, eller han måske simpelthen lader naturen tage over, og så også begynder at arbejde med to hænder. Det er en bekymring, der er hos Lakserytteren, men han skjuler det godt. Så derfor nu kommer han i det andet sorte hjørne. René Nielsen! Na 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 na. Og så er det altså kun nu op til de to kæmper, vi andre må stå ude for og betragte, hvad der sker. Der er lagt 200 liv op hos de to. Og vi er klar til at køre. Værsgo! Og så sådan en lidt afventende start. De to prøver at regne ud, hvordan der modstanderen vil komme i gang med opgøret. Men Lakserytteren lige pludselig forbløffende aggressiv går simpelthen over og presser René tilbage. René, det havde jeg ikke forventet at komme lidt på hælen. Men prøver her, som med et kontrastød går lidt efter albuen. Vi har en vinder! Jeg fattede ikke, hvad der skete. Men det er altså måske en overraskende, hurtig afslutning. Lakserytteren! Yes! Ny regerende mester i Fjordparken. René Nielsen, tak for indsatsen. Godt kæmpet. Dette var storkampen i Jabby. Vi andre kan nu bare gå ud, drikke nogle bajer, lægge os ned og sove, og så prøve simpelthen at bearbejde de oplysninger, vi har fået. Lakse, spontan bemærkt. Hvad tænker du? Er det overraskende? Ja, nej, jeg vil sige, jeg får simpelthen så meget træning i går med alle dem, vi har nede forbi og Jabby. Så jeg vil sige, jeg øver mig i går. Det er det, der gør udfaldet. Du havde problemer med albuen. Er det forklaringen på, at du lider et overraskende nedlag, og du derfor må insistere på at få en revanchekamp på et senere tidspunkt? Jeg må have en revanchekamp på et senere tidspunkt. Ja. Jeg skal lige lære det lidt også. Det er jo lidt anderledes end boksesporten, hvor man har paraderen op og bruger begge hænder. At du tabte dybest set ikke i dag. Det var en halv sejr. Det var kun skaden, der gjorde det. Det var skaden, der gjorde det. I hørte det her først. René mod Lakse. Ja, det bliver så ikke i dag. Det bliver på et senere tidspunkt. Men billetterne til den tid, de bliver dyrere.